Jeg gik ud af gymnasiet med et snit på 7, og en lærer, der sagde: Milan, det kan du godt gøre bedre. Altså, jeg var meget mere optaget af mine venner og spille fodbold, og prøve at lære at snakke med piger, i stedet for at sidde og skrive en dansstil. Men der må være en måde, hvorpå at man kan have det fedt i gymnasiet, og samtidig få sindssygt gode karakterer. Det her, det er Nana. Hov, jeg var der heller ikke sidste gang. Hvad nu, hvis jeg ikke kan det, jeg gerne vil, når jeg er færdig? Det er Lukas. Jeg tror lige, det er godt for mig, hvad folk mener med angiv. Det er et hårdt år, fordi jeg fatter det ikke, og det er bare lidt noget lort. Ja, jeg vil gerne nå et snit på 7, fordi der kan jeg komme ind på den uddannelse, jeg gerne vil fremover. Men jeg har gerne skub til at få bedre karakterer. Ikke ved, at de skal arbejde hårdere, men ved, at de skal arbejde smartere. Og sammen, så skal vi hacke os til et 12-tal. Jeg har lidt svært ved at motivere mig selv til at køre på læse de der lektier og sådan. Det tror jeg, at det er derfor, at jeg ikke får de højeste karakterer. Det er fordi, jeg simpelthen ikke får virkelig sat mig ned og bare tager det fuldstændig igennem. Jeg er 17, går på HTX Bioteknologi med A, og så arbejder jeg lige her, der samtidig med at tage kørekort. Jeg skal også lige få godkendt jer. Kom bare lige og godkendt. Det er ikke ligesom arbejde i en eller anden provinsby, hvor det er bare de samme 30 gamle mennesker, der kommer og køber deres snaps dagligt. Der kommer også en masse nye kunder og en masse unge mennesker, og sådan, der er energi i det. Der ligger rigtig meget muscle memory i det. Kom bare lige her godkendt. Kom bare lige her godkendt. Ej, kom bare lige her godkendt. Så jeg har lige fået standpunkt. Det er den 2. december i dag. Altså sådan... Ja, jeg er sgu lidt øver over nogle af dem. De fag, jeg har næsten laveste i, det er 4-4, og det er bioteknologi og kemi. Så er det faktisk virkelig lækkert bare sådan tage et afbræk i sige lige meget om skole, og så bare hygge sig med nogle øl og nogle gutter. Det er virkelig, jeg er kæmpe fan. Og jeg er faktisk død efter i år. Jeg gider virkelig ikke mere. Nej, jeg gad bare godt, og så gad jeg bare ikke samtidig. Nu har jeg spillet fodbold, så vil jeg hellere prioritere dans. Jeg kan ikke gå til fodbold med og så til dans tirsdag. Vi skal have samfundsfag, og vi skal, jeg tror, der skal laves nogle fremlæggelser i dag, eller så er det bare en almindelig team. Jeg har ikke lige læst lektionsplanen, men jeg tror, det bliver meget sådan en ordinær team. Umiddelbart synes jeg, det er rigtig spændende at godt lide det, men det der med nogle gange lige at komme til ord og sådan ture og sige noget, det kan godt være lidt en udfordring nogle gange. Yes, hey, vi lukker lige computerne. Ej, det er fordi, vi skal lige tilmelde os et dansehold, og det er nu, og der er kun få pladser. Ja. Nej, den siger der ikke. Jeg tror, nogle gange, så prioriterer jeg også lidt. Altså sådan imellem fagene. Jeg har ikke lyst til at sige nej til at gå ud og spise med veninden, fordi jeg skal lave en aflevering. Ja, men det virker ikke. Det virker ikke med fucking mig. Jeg er den eneste, der faktisk er med dem. Det er læse og så præstere, og læse og præstere. Det bliver også sådan lidt... Det er nogle gange lidt svært også bare sådan at blive med at køre det samme. Er I enige om, at der skal gives noget seriøst kage på det der? Det har jeg ikke råd til, det er ikke. Det kom her. Ej, det er faktisk meget seriøst, at så holdes godt, ikke? Jeg hedder Nana, og jeg er 18 år, og så lige nu der går jeg i... Er de blevet færdige med 2. G? Ej, der boller ikke har jeg ikke hende i dag. De der navne, ikke? Som person er jeg altid meget udadvendt, vil jeg sige, og meget glad, og prøver virkelig altid sådan... Hvis jeg kan, så skal jeg også gøre det. Og så tror jeg også bare, at jeg måske sådan... Det ved jeg, går i en klasse, hvor alle gerne vil klare det rigtig godt, og det er rigtig svært nogle gange. Både sådan i undervisning, det der med at komme til nogle gange, men også bare, når alle har en ambition om at få det højeste. Jeg bliver meget sådan indadvendt i det, faktisk. Dobbeltkage? Nej, jeg skulle lige sige. Det kunne da være rart at få sådan lidt metoder, eller lige præcis den der med at måske få nogle andre strategier, der kunne hjælpe lidt. For at Nana kan arbejde med sit mod, har jeg allieret mig med Peter Madsen. Han er nemlig ekspert i at skabe et trygt rum, hvor man kan arbejde og blive sin frygt, uden at panikke. Jeg har godt været, altså, tænkt mig at blive bedre til at, at ture række hånden op. Jeg synes, det kan være grænseoverskridende okay. At skulle sige noget, så jeg overtænker, at man kan ikke få ordene frem. Ja. Det er jo meget den der, hvad tænker de andre om det, jeg siger? Lyder det dumt? Lyder det sådan haltende og sløsende? Er det så bedre at bare lade være? Sammen med Peter har Nana og Lukas bevæget sig rundt i det her komfortzonespil. Alle mennesker bevæger sig nemlig fra komfortzonen til læringszonen til panikzonen. Afhængigt af forskellige situationer. Hvor står du henne? Jamen, står du, Jamen, der står jeg nok sådan ude i sådan, altså panikzone. Jeg synes, det er grænseoverskridende, okay. Også fordi, at der jo altså er nogen på det hold, der er enormt gode, hvor det jo bare ligger naturligt. Det er vigtigt at finde ud af, hvordan man kontrollerer sig selv, så man kan træde ud af panikzonen og ind i læringszonen ved at se sin frygt i øjnene. Boksere, de gør det, at de prøver simpelthen på at træne og blive i det. Jeg ved godt, at jeg bør række hånden op. Hjertet banker lidt ekstra. Men jeg gør det sgu alligevel. Det er jo bare tanker. Nu får man også altså sådan lidt blod på tanden, så man også lyst til lidt at gøre det, og sådan bare springe ud i det.
Jeg tager Nana på ordet og skubber hende ud i panikzonen med den her fætter. En motherfucking fugleedderkop. Hvor i de her zoner vil du sige fugleedderkoppen er? Ej, jeg er så angst for edderkopper, så rigtigt. Ej, det har jeg det sådan helt, jeg begynder bare at ryste sådan, før du snakker, det kan jeg slet ikke. Det har jeg det virkelig stramt med, for helt tårer jeg, det er virkelig... Ej, det er sådan noget, bare det mindste, så ringer jeg ned til mor for hende til at komme og fikse eller sover i stuen, hvis der har været en på værelset, man ikke lige har kunne finde eller sådan noget. Jamen, jeg er helt ude på Peters altså, skala der. De der hår, den har på benene og sådan noget. Ej, jeg får helt sådan, du ved, kast op. Ej, det er så ulækkert. Så er der sikkert en eller anden freak, der ender og holder dem eller sådan noget. Freaken, det er så Christian Sørensen. Han er dyrepasser i Reiners Regnskov, og han elsker edderkopper. Hej, Nana. Hej. Hej. Og velkommen til Reiners Regnskov. Tak. Nej, helt ude, altså. Puha. Nana er tydeligvis i panikzonen lige nu. Det er så her, hun skal holde hovedet koldt og prøve at bevæge sig ud af panikzonen og ind i læringszonen. Har du lyst til at sætte dig ned på hook for at komme lidt tættere på? Vi kan da godt gå lidt tættere. Ja. Så kan vi jo også prøve at se et nyt perspektiv fra siden. Hvordan vil du have det med at lægge hånden på bordet ved siden af den? Der bliver lidt varmt herinde. Der bliver lidt varmt herinde, ja. Ja. Ej, det er fucking grænseoverskridende. Jeg synes virkelig, det er... Ja. Ej, jeg er så bange for, at den bevæger sig. Men jeg tror, her tager ikke længere, det kan jeg sådan ikke. Hvor umuligt tror du, det vil være, at du skulle røre ved den? Jamen, så bliver typen så... Jeg tror, det der med, der kommer fysisk kontakt, så skal man have en handske på eller sådan noget. Så jeg hentede en handske til dig? Ja, ja. Den gør ingenting, vel? Oh my god, ja, fuck, det gik stærkt, det der. Ej, hvis den gør det der, så begynder jeg at græde. Og jeg er bare pisse bange for, at den laver det der hurtige move, den lige lavede. Ja. Det skulle den ikke have gjort. Mens Nana ser sin frygt i øjnene, har vi kørt det tunge skøs ind til Lukas. Det er der brug for. Det her, det er Yasmin El-Yusuf. Hun fik 12 i alle sine fag, da hun forrige år blev student. Hun endte altså med et snit på 12,7, og hun har 5 gode hacks til, hvordan Lukas og du kan optimere skolegangen. Nummer 1 er korte intervaller. Man kan ligesom starte et interval, altså der er 25 minutter eller 30 minutter, og så arbejder du ligesom produktivt. Du går ikke ind på noget, og så holder du ligesom en kort pause bagefter. Det kan være 5 minutter, det kan være 10 minutter. De bedste timer, man kan bruge, det er der, hvor man faktisk er effektiv. Nummer 2 er, at du skal undersøge et emne, inden undervisningen starter. Og det er bare sådan 20 minutter eller et kvarter eller 10 minutter, hvor du bare lige laver en Google-søgning. Nummer 3 er, at du må rigtig gerne gennemtjekke rapporten. Ja, gennemtjek. Hvis det ser pænt ud, så er der en god chance for, at indholdet også er godt, ikke? Fordi så har man brugt tid på det. Ja. Sådan mere ordnet, lige hvor præcis. Det virker, sådan lidt fandt den ud. Lige sådan præcis. Hvis du afleverer en rapport til et 12-tal, så er det bare det, du får, næsten får til standpunktskarakter. Ja. Nummer 4 er, at du lige spørger læreren i forhold til nogle eksamenssæt. Og bare virkelig huske på, at du ikke behøver at lave eksamenssætten. Ja. Du kan bare læse dem. Ja. Når man kommer på universitetet, så er det eneste, folk gør op til en eksamen. Det er at øve sig på gamle eksamenssæt, fordi det er ligesom det, der kommer igen. Ja. Så kan det være, at du ikke kan få dem fra sidste år, men det er jo lige meget. Du kan få dem fra de sidste 5 år. Så kan du bare læse, hvordan besvarelse ser ud. Du kan bare læse, ligesom, hvordan at man skal svare på tingene. 5, det er huskeregler. Så kan man meget bedre huske tingene. Altså nu har jeg for eksempel anatomi. Ja. Lad os sige, vi skal lære alle musklerne af kroppen og alt det her. Vi bliver nødt til at bruge rigtig mange huskeregler. Og altså, det er fuldstændig lige meget, hvor plattet de er. De hjælper altid, ikke? Ja. Det er sådan konkrete små ting, man sådan stille kan få plukket ind i nogle baner. Og sådan tænker jeg faktisk, man kan bygge sådan rimelig hurtigt ind i sådan sin hverdag også. Vi fik sat en ret god strategi op, og jeg håber, at han vil følge den. Nu slapper du bare fuldstændig. Jeg står med min hånd her. Ja, er du ikke sød at stoppe den længere nede, sådan helt seriøst? Jo. Det er bare stille og roligt her, ikke? Hvis jeg fjerner hånden nu, så er jeg helt sikker på, at den bare sidder stille. Nej, men jeg flytter ikke hånden. Jeg flytter ikke hånden, men jeg rører den ikke nu. Var det sej? Ja, jo du tak. Du ryster lidt, men det er fint. Ja. Det er så fint. Nej, du står med et fugleedderkop på hånden. Ja. Får et godt billede. Mm-hmm. Jeg har det mega godt, ej. Jeg synes, det er en mega succesoplevelse. Jeg siger ikke, jeg kommer til sådan at tage dem derhjemme nu, når de er der. Det er måske bare lidt at prøve det. Nogle gange kan sætte ud i det. Det er også lidt det, Christian var bare sådan god til at sige, nu prøver du det, og så gør man det, og så bliver man mega stolt bag, selvom det er en mega lille ting. Så det tror jeg helt sikkert også kan give lidt, at man bare prøver det, fordi så bliver det sikkert nemmere næste gang. Jeg kan holde den hånd her, så kan jeg tage den af med den anden hånd. Ja. Der sker ingenting. Det er roligt. Så, den er der.